Goddag, goddag. Helene. Med at du har haft bare en krav i skolen, så er det du er ikke så ordentligt. Ja, ja. Altså, du synes ikke, at det er man ikke så. Nej. Jeg er rigtig bare noget, virkelig. Jeg ved ikke. Thank you. Go there. Hey, hey. Skal vi holde i gang? Skal vi trylle lidt? Nej igen. Skal jeg gå igen? Okay, så bliver jeg. Ja, skal vi se her. Det regner ikke. Jeg hedder Fandango. Hej, det er Grønborg. Hej med jer. Hej. Vi skal have en lille smule sjov her. Hej. Hej. Kender I den her? Ja. Det gør I godt, ikke? Jeg gør ikke. Det er en malebog. Det er malerbog. Ganske vanlig malebog. Og nu er det sådan her, som I kan se, vi er nøjagtigt ens. Der er ingen forskel, vel? Hej. Ja. Er der forskel? Kan jeg se der? Det kan jeg ikke se der. Det må da godt. Lad den bare gå videre på færdig med den, ikke? Ja. Nu er det sådan her. Ja. Nå, må det lige være ødelægge. Denne gang, den var brugt mange gange. Det er derfor, den er faldet fra hinanden. Kan du se det? Ja. Du må godt lade den gå videre, hvis det er. Nu er det sådan her. Denne her bog her, den er meget speciel. Jeg skal holde den sådan her, fordi jeg vil have, skal alle sammen se, hvad der er i bogen her. Kan I se, hvad der er her i? Jo, der er nogle tegninger. Er der det? Det kan jeg ikke se. Luk mine briller. Ja. Altså, der er ingenting på disse sider, ikke sandt? Ja. Har der nogen der i? Det er godt. Fint. Kan I se det? Det var det afterste. Okay. Hør nu her. Nu vil jeg godt have alle sammen, alle børn. Skal vi se, om vi kan få nogle tegninger på her? Ja. Vi skal løjne få tegninger på her, okay? Og så må de hive alle de svarste linjer, som de har i klæderne på bogen. Så skal jeg tage på. Altså, nu kaster I alle de mørke, de sorte farver heroppe. Så fanger jeg dem med bogen. Okay? Er vi klar? Værsgo, vi går på sådan her. Ja, det er flot. Jeg kan mærke, at det bliver tungere og tungere. Meget fint. Det var flot. Nu skal vi se her.
Jo, den er god nok. Den er virksom. Dette er Dr. Fagambos tryllestav. Hvem er god til at trylle herinde? Er du god? Så kom herop. Der er du. Tager du tryllestaven? Køres. Ja. Så gør du sådan her, en ring her, sådan her, og så en kryds, sådan. Mens du gør det, så siger du abada. Skal vi sige det? Værsgo. Helt stille. Prøv lige at hjælpe den en gang til nu. Meget fint. Og kig så godt efter, hvad der sker nu. Tak. Den er god nok. Er vi klar? Ja. Er alle sammen klar? Ja. Okay. Hvad hedder du? Barter, vi klapper for Barter, hun er der for en altid. Det var det. Nu kommer det, som er endnu sværere, som er netværdigt at dele. Nu skulle vi have fejle og rette til teknikere. Så nu må det hive alle liten op, som er udklagende. Altså nu må I kaste alle jeres farver op, som er i jeres tøj. Så skal jeg tage imod det. Er I klar? Nu! Værsgo. Tomater! Det bliver tungere og tungere. Det var helt fantastisk. Jeg kan godt se, at den er helt god. Sådan. Så skal vi have en ny tryllekunstner heroppe. Der skal en lille fyr der. Nej, kom her, kom. Hey. Så er det du. Hvad hedder du? Jeg har islandsk. Ja, hvad hedder han? Hvad hedder du? Victus? Victor. Nå, Victor. Du kan da? Sådan noget smag? Ja, han kan godt trylle, siger han. Han er fra Island, han hedder Victor. Victor, nu skal du bare se her. Nu gør du sådan her, så vi er nu. Og sådan 1 og 2, og så siger du zak, zak. Kan du gøre det der? Ja, så vel. 1, 2, og så zak, zak. Jeg vil lige have så sådan zak, zak. Prøv at tage. Zak, zak. Prøv lige at hjælpe ham i gang, siger. 2. Og så zak, zak. Victor, prøv nu at se der. Alle sammen skal se, hvor godt du er. Er vi klar? Hold min tryllestav lidt. Er vi helt klar nu? Vi klapper for Victor, alle sammen. Jeg var flot, så kom her. Tak. Så sætter bare ned aften. Det var meget flot, det der. Vi har mange kunstnere her, mange tryllekunstnere. Men vi er ikke færdige nu. Vi har en lille tryllekunstnerbakke her. Det er ganske almindeligt cocktail, ikke sandt? Hold, ja, du må godt se, du er så mistænkt, så værsgo. Der ligger nogen kanin derinde. Ingen kanin. Flot. Tak skal du have. Så. Ganske almindeligt her. Ja. Den lægger vi lige her. Nu er det sådan, at den kasse her, den er lidt sådan... Der er sådan en skuffe herinde. Denne skuffe her, forresten, er der en, der har en ring, jeg kan låne. En rigtig pæn, flot, helst guld. Jeg kan bedst lide guld. Er der nogen, der har en guldring at låne mig et øjeblik? Jeg kan nok få den tilbage igen. Den er guld, den der. Er der en, der har en ring at låne mig? Den er sølv. Ja, ægte sølvfarvet. Er det ikke nogen, der er gift her, der har en ring? Det må det da være. Det kan vi sige ja, det vidste jeg. Tak skal du have, den ser meget ægte ud. Vi skal lige prøve den. Den smager ægte. Fint, fordi der skal helst være ægte, skal vi ikke lave det her. Sådan det. Nå,
kan den ikke. Godt, sådan. Skal vi sætte os ned? Vil du åbne det? Pas den fra hinanden. Næsten. Kan det ikke åbne det? Det var trist. Det kan være, at der er nogle andre, som kan. Kan du åbne den her? Ikke? Det var mærkeligt. Kan du åbne den? Jeg har godt en hammer, men det skal man ikke bruge, vel? Okay, vi kan ellers se nogle voksne måske. Ja. Du skal helst ringe tilbage igen, ikke? Det var meget trist. Hør nu her. Altså, du lånte ringen fra dig, ikke? Ja. Jeg vil godt. Det er det lyse. Hvis nu jeg har den her ring måske i... Jeg kan ikke komme ud. Jeg tror, vi tager en lille trylleklub og hjælper os lidt med at åbne det. Vi skal have en trylleklub, der er rigtig god. Vil du trylle på? Ja, men vi skal helst have en, der har prøvet det før. Har du prøvet det før? Jeg kommer herop, kom. Det gør, at du får lov til næste gang måske. Eller mig. Hvor der? Du så i tøv? Hvad? Jonas, højder. Hvor er du fra, Jonas? Hæveren. Okay. Har du set sådan en æske før? Det? Meget fint. Så har du tryllet før, ikke sandt? Øjelig ofte, siger jeg. Så han er nok professionel. Det smager godt. Men det er det, vi mangler. Det er det, vi har brug for. Nu holder du sådan her, som jeg gør nu. Værsgo. Så alle kan se. Og mens du holder den sådan, så gør vi sådan her. Skal du bare se her. Så dækker du mine hænder. Ja, dækker hænderne til mig. Så er det fast. Ja. Og mens du gør det, så skal vi alle sammen synge. Kan vi synge den? Ja. Okay. 1, 2, 3, nu! Du synger først. Du synger den. Holm. Hvad er det for noget? Jeg tror ikke rigtigt, vi kan synge. Det tror jeg ikke. Er der nogen, der kan synge her? Ja, kom her, kom. Nå, okay, det er lige meget. Nu siger du sim, salabim, salabum. Så tager du højt væk. Kom. Åbne hånden, kom til højt. Er der noget i her? Jeg tror, han har stjålet den, fordi han har prøvet det før. Kom så med den, kom! Den ligger garanteret i lommen. Lad mig se en gang her. Har du ikke stjålet den? Han har en slikkepind. Hvad skal vi så? Den er desværre for stor. Det var meget kedeligt. Det var fordi det plejer vi ikke at gøre, men jeg tror det er fordi han er professionel, og jeg tror han er gemt i et andet sted. Ja, hvad siger du? Hvor er vi henne? Kom her, kom. Kom hjælp os her. Vi kan finde ham. Prøv at løbe videre, nummer til ham ud, videre.
der nu i lommen til dig? Okay. Og hvis der er nogen penge i, så må du godt give dem til mig. Er der penge i? Øj, det er ret ædt, så synes jeg. Hvad er det så i? Nej, okay. Tak skal du have. Så sætter vi det ned. Og så skal du op og kigge en gang. Kom. Kom her. Nu skal du lige. Han var ikke der i lommen der. Kom lige og sætte den på mig. Måske har han tryllet den over på mig. Nej, ikke hatten. Først på kroppen. Måske i lommen og sådan, ikke? Jeg har et lomme her. Læg den der i. Kilder! Jeg lægger det her i. Det var mærkeligt. Har du andre lommer? Prøv at se der. Der er ikke nogen. Er det rigtigt? Nej, det er rigtigt, den er væk. Nej, hvad gør vi så? Har du kigget rigtigt efter? Så er den. Så er den. Der var ikke noget i. Det var mærkeligt. Jamen, så må vi have en anden. Tak skal du have. Må du herop? Kom herop. Prøv du en gang i lommerne en gang til, for der må være et eller andet. Jeg tror, han står og tryller. Han er professionist. Jamen, der var da ikke lige før. Er det den samme? Jo, det er den samme. Vi klapper for hende. Og vi klapper også for ham. Det var meget flot. Så siger jeg tak for lån her. Det må jeg nok sige. Der var til at til lam. Så sagde han, at jeg skal til ja, og nu kommer... Det er meget, meget farligt. Derfor skal jeg lige vise der er også... Prøv at kigge godt efter alle sammen. Her har vi en ganske almindelig kasse, ikke sandt? Den er tom. Så sidder en lås på, den åbner vi nu sådan her. Kan alle se, den er tom? Ja, hallo. Gå derhen igen. Nu har I set det, ikke? Den er tom, er det rigtigt? Ja! Sæt den lommen ind, luk den anden ind. Sådan. Det er altså et nummer. Den tyllekasse. Ja, sådan er det. Den kasse. Jeg har en assistent i dag. Jeg har en assistent. Hun hedder Marianne. Kan hun lige komme herop? Goddag, Marianne. Goddag. Så kom du herhen. Vi giver lige Marianne en lille håndtryk. Ja, meget fint. Marianne, hun er sådan halvprofessionel. Det vil sige, hun har prøvet det før. Nu skal hun hjælpe os. Det vil sige, at vi stikker 10 sværd lige igennem hende.